så er det næsten blevet jul, og december det byder altid på noget spændende julegin. Og vi har kæmpet lidt i år for at finde noget sådan rigtig, rigtig lækkert og nyt. Og det var lige ved ikke at gå, fordi den her Old Curiosity Christmas Gin, den er faktisk lige kommet til Danmark lige i tide til jul. Så det er jo rigtig, rigtig dejligt. Nogle af jer kender måske allerede Old Curiosity, eller Secret Garden, som de også kalder deres gin, for alle sammen skifter farve på magisk vis. Og det gør deres julegin selvfølgelig også. Men udover det, hvad det vigtigste er, så smager den faktisk rigtig, rigtig, rigtig godt. Og det skyldes måske, eller det skyldes blandt andet, at de samarbejder med, jeg ved ikke om jeg udtaler det rigtigt, men Rudy Bogal, tror jeg hun hedder, som er finalist fra den britiske, den store bagedyst i England. Hun har simpelthen fået lov til at lege med smagene i det her. Hendes opgave har ligesom været at skabe en julegin på en lidt anderledes måde. Og det har hun har valgt, hvad hedder det, kanel, ingefær, kardemomme, som de sådan sine naturbotanicals. Og det er selvfølgelig meget julet, og det er forhåbentlig også rigtig lækkert. Og som I kan se, det håber jeg, man kan se, så har den en rød farve. Ret julet, sådan en let rød farve. Og den skifter selvfølgelig farve, og den måde, den skifter farve på, det er 100% naturligt. Det her Old Curiosity eller Secret Garden, de har nemlig deres egen have, hvor der er mere end 1000 forskellige planter. Og i nogle af dem, der kan man ved hjælp af planternes molekylære kemi, får dem til at skifte farve, når de bliver mixet med tonic, og det kan den her blandt andet. Og det skyldes, nu har jeg faktisk glemt, hvad det hedder. Ja, det kan jo, den har ikke så pænt et navn, den blomst. Det er sådan en blomst, der får farven til at skifte, når den møder tonic. Og alle, alt, hvad der er i den her gin, det dyrker de selv op i deres hemmelige have, op lidt uden for Edinburgh i Skotland. Nå, den kom til Danmark. Men der er ikke kommet så mange desværre, så importøren han har været sød at sende en lille sample, så der var flere, der kunne få lov til at smage, og der stadigvæk var flasker til jer. Sådan der. Det skal jo ikke være nære, når det er jul. Godt. Jeg bør måske lige nævne, at den er på, det er sådan, jeg godt kan lide at vide, 39% alkohol, 0,5 liter er der i den. Normalt koster den 350 kroner, men den er faktisk lige nu på juletilbud til kun 315 kroner. Så den kan du nå at købe endnu. Nå. Næsen er ret krydret og varm, uden dog at den bliver ikke sådan rigtig tør, men der er klare noter af særligt kanel, men så er der sådan en lille hint af ingefær også. Men det er egentlig primært sådan en varm kanel, og det er sådan ret julet i det. Den er rigtig spændende på tungen. Vi har de her varme noter fra særligt kanel, ingefær, kardemomme giver en lille smule krydderhed. Og så er der sådan noget floralt ind under det, som er ret spændende. Og det er selvfølgelig nogle af de her planter fra deres hemmelige have, som giver det. Men den her kombination af de krydrede, klassiske varme julenoter og sådan noget et sådan floralt, lidt sødmefuldt skær. Det er faktisk ret spændende. Den er sød. Eller den er sødlig, uden at blive alt for sød. Den er sådan lidt parfumeret. Men den er altså lidt anderledes, men også meget julet. Men den har sådan lige den her lidt florale twist. Nå, nu kommer det spændende jo. Den skal jo selvfølgelig skifte farve, når jeg mixer den med tonic. Det er jo ligesom en del af det, at det giver en fed effekt. Jeg håber virkelig, man kan se det her. Men den er i hvert fald rød nu. Og putter jeg en Fentimans connoisseur i. Og så skifter den jo til en meget, meget klar lyserød. Jeg håber virkelig, at kameraet får det med. Det er jo, altså, det gør ikke noget for smagen, men det er en ret fed effekt og giver en virkelig, virkelig flot juleagtig gin og tonic. Jeg har valgt at mixe den med Connoisseurs, Fentimans Connoisseurs Tonic Water, og jeg vil anbefale en mild og ikke alt for tør tonic til den her. Ej, og den bliver virkelig, den har det rigtig godt af at møde noget tonic. Det er som om smagene bliver jævnet lidt mere ud, og den giver en behagelig juleagtig sødme med en let friskhed, eller juleagtig fylde med en let friskhed og en let sødme. Den kan meget varmt anbefales herfra. Så glædelig jul. Overvej at give dig selv, eller en du holder af, en kærlighedsgave fra Old Curiosity i Skotland. Deres fantastiske farveskiftende julegin.